Så viser jeg lige, hvordan vi flytter vores workobjekt. Det vi oprettede i lektion 6.1. Altså hvis vi bestemmer os for at flytte den emnekasse, eller hvad det nu er, som vi har i robotcellen, og så skal have tilpasset den til robotten. Springer vi lige over. Her har vi vores robot kørende. Og den har det her workobjekt, hvor der ligger to punkter i. Vi kan faktisk se det her over. Arbejdsemne 1 kalder vi den. Og der er en, der hedder P10 og P20. Nu stopper jeg lige robotten. Hvis jeg så prøver at flytte den her kasse. Nu er det jo bare en tegning. Hvis vi bare nøjes med at flytte den i x, y eller z retning, så er den nem at gå ind og rette på. Det kan vi lige prøve. Så jeg lige set position på den her. Så prøver jeg at flytte den. Så den står i 250 kassen. Jeg prøver at flytte den 30 mm ud. 280. Apply. Der går det galt. Sådan der. Så prøver vi lige at køre programmet. Nu kan vi se her, jeg har flyttet kassen, men jeg har ikke flyttet ændret på mit workobjekt i selve programmet. Så nu kører den jo forkert. Så prøver vi lige at tage den ind her. Vi kan gå i jogging, og vi kan gå i program. Programdata, der har vi vores workobjekt og vores arbejdsemne. Redigere. Vi kan gå ind og definere igen, simpelthen gør det en gang til med punkt x1, x2 og y. Men hvis det er bare en lille x, y, z forskydning, så kan vi redigere værdien. Så skal vi ned og finde den her. X. Se her, 251. Det viser faktisk, at jeg ikke var helt præcis. Den rettede jeg jo til 280, så der går jeg bare ind og skriver 280. OK, OK. Så prøver vi at køre igen. Nu skal jeg lige over i den der. Og så kører vi. Sådan der. Så har den allerede rettet sig til. Og det var nemt. Lidt sværere bliver det, hvis vi går ind og roterer den her. Vi kan sige, at vi flytter den lidt på y-aksen. Det var den anden vej. Og lidt på x. Og så skal vi rotere den. Det må blive omkring z-aksen. 45. Den vej der. Jeg tror lige, vi skal have x lidt tættere på. Og sådan der. Yes. Nu har vi jo så flyttet den, og det vil så sige, at den jo slet ikke passer. Så her er vi nødt til at gå ind og indlære den via vores trepunktsmetode. Med mindre vi har helt styr på rotation og afstand osv., så kan vi gå ind og ændre det ind i arbejdsemnet. Men det er nu ret svært. Den her gang, det viser jeg det altså ikke lige på, hvad hedder det? Der går jeg da hen i robotstudiet, fordi det er så meget nemmere. Så jeg tager mit arbejdsemne. Og jeg siger modify workobjekt.
I virkeligheden skal vi jo have ind igen. Programdata, workobjekt, arbejdsemne, redigere, definere, tre punkter, og så skal vi ind og flytte til x1, x2 og y1 og indlære dem igen. Men det bliver en lang video, hvis jeg skal sidde og flytte rundt. Men altså, så skulle man flytte herned og sige x1, x2 og y1. Det gør jeg bare lige her i robotstudiet. Se om jeg kan huske det. User frame. Frame by point. Så vælger jeg her. Trepunktsmetoden. Så det er faktisk sådan set det samme. Så vælger jeg det første punkt. Og så skal vi have noget med snap in, tror jeg bare, jeg tager her. Det er, hvordan den, ja, hvordan den fanger. I kan se, hvordan den her prik, den fanger kanterne. Den kan man altså bruge. Man kan også tage den her midt, så vil den tage midten af kanten. Den her, den kan tage hele vejen hen. Den kan vi sådan set godt tage. Men så stiller vi os på vores punkt 1, og det er jo så x1, den ser vi bare, den er der. Vi ser, den ændrer sig. Så kommer 2'eren, den ser vi bare, den er der. Og vores y, nu håber jeg, jeg fanger den rigtige herovre. Den tager vi der. Så accepterer jeg det. Og apply. Nu kan vi faktisk se vores arbejdsemne, det ligger her. Og close. Så skal jeg nok lige synkronisere. Nu har jeg lavet noget i min station. Og synkroniserer lige til Rabbit. Sådan der. Vi prøver igen. Og kører. Jeg skal lige se, hvad den gør her. Den skal lige manuelt. Sådan der. Nu har vi indlært det nye arbejdsemne. Og så passer positionerne igen. Rigtig smart. Håber det giver mening, men ellers skal det prøves. Lav et workobjekt, prøv at flytte det, se hvordan punkterne følger med. Men husk, at punkterne, når jeg opretter dem i jeres program, de skal indlæres i arbejdsemnet. Altså herover. Vi skal vælge et værk, det rigtige værktøj. Men nu skal vi også vælge det rigtige arbejdsemne. Yes, det var sådan set det.